og goddag. Vi ser videre på Bente og Lars. I dag, jeg er intervieweren, det er mig. Jeg er ikke interviewen, det er Bente. Og hvad hedder det nu? Altså, jeg er ligesom videooptager, men jeg vil gerne lige have, at man skulle se mig. Men vi går videre til Bente. Hvad så? Ja, Bente. Hvordan sker den der? Swag. Jeg tror, jeg har spist lidt for meget mit deodorant. Så, men i hvert fald, jeg har en hemmelig begrunter. Og det er ikke Lars. Jo, det er også Lars. Altså, det er Lars, men det har også Henrik for os. Og nu videre til Lars. Whee! Ja, goddag. Jeg er Lars von Trier. Og vi skal se, i dag skal vi faktisk se på Aliens værter. Sød kæreste. Bente. Hun er så sød. Men altså i hvert fald, jeg ved røde kender altså. Men i hvert fald, så skal vi se lidt videre i dag, og jeg vil gå videre hen til Alien. Jeg er Alien. Hvad så? Jeg skal i hvert fald ikke kaste op. Det er bare noget, der ligger i vores familie. Jeg er bedstefar. Jeg er faktisk lidt ked over min lille Bente. Ikke er her mere. Og jeg er også på en måde meget vred. Men nu har jeg så også fundet 10 kærester at dele det med. Nå, videre til Lars. Ja, vi tager videre til mig i dag. Jeg vil bare lige hurtigt sige til dig, Alien. Jeg kan godt forstå, det er hårdt. Men altså, jeg har jo også 100 beundrere. I ved, boyfriends på engelsk. Jeg mener kærester. Og vi skifter det kameraside, siger videooptageren. Har du kærester? Du har slet ikke sagt noget til mig. Altså, udover undskyld, det var virkelig ikke med vilje. Jeg glemte, hvorfor sagde jeg det lige i det hele interview, hvor du var med. Det var stolt gjort. Nu bliver jeg meget rigtig ked af det. Men jeg bliver også lidt irriteret på mig selv, fordi jeg har også lidt kæreste. Jeg ville have været den perfekte. Hvad har du? Jeg troede, det skulle være os to for evigt. Altså, og så samtidig med, det er en utroskab, men os to, siger jeg, os to! Men du har jo også en kæreste. Eller en kæreste end mig. Jamen, det betyder så ikke, at du også skal have en anden begrundet. Jeg troede, altså, det er sådan noget Lars von Trier i babyudgave gør. Altså, ikke en grim kat som dig. Hey, jeg er pæn i virkeligheden, du. Det der er bare så næstvist. Jeg forstår godt, du bliver ked af det. Det gør jeg nemlig også. Og det var så alt i dag for Bente og Lars. Men vi laver mange flere udgaver af Bente og Lars. Så bare kig med, så bliver det super skægt. Hej hej!